hjemme i køkkenet. Bare rolig. Gibby? Mor? Det er bare løgn. Hej så. Jeg er hjemme fra skole. Hej. Hvad laver du? Jeg ser fjernsyn. Jamen, skal du så ikke tænde for det? Gør du nar af min smerte? Hvad er der galt? Hvad? Jeg er forelsket i Gibbys mor. Okay, jeg fatter stadig ikke, hvad problemet er. For når jeg kigger på hende, ser jeg kun Gibbys fjæs. Gibbys øjne, Gibbys næse, Gibbys læber. Jeg kan ikke kysse Gibby læber. Okay, kan du ikke bare prøve at slappe af? Hej. Hej, jeg hedder Leslie Grant. Er du Carly Shay? Ja? Jeg er Ginger Fox's manager. Ginger Fox, som i den Ginger Fox? Ja, jeg skulle mødes med dig her. Jeg talte med en fyr, der hed Spencer. Nå ja, Ginger Fox manager har ringet. Han kommer over for at snakke med dig. Gibby læber.